De har valgt at blive hvide og blive smedet sammen ved et magisk ritual. Ja. Og du er helt på det rene med, at hvad magien smeder, kan kun magien skille. Ja. Der er ikke noget med, som i nogen verdener, at det er til døden, jeg skiller. Det er for evigt i døden, i efterdøden, i åndeverden og hvad der måtte hende jer. Ja. Går en i døden, følger den anden. Kommer en i åndeverden, følger den anden. Ja. Men kan I blive kommet tilbage, kommer den anden med. I vil med magien for evigt være smidt sammen. Ja. Ærlighedens kraft er stærk. Ingen tvivl om det. Det er blandt de stærkeste magiske kræfter, som findes. Lad dette kommende ægtepar være til inspiration for, hvad kærlighedens kraft og magi kan. I dværgenes dybeste miner er blevet minet to magiske sten. Både af denne hånd vil vi nu symbolt smede liv og død. Det er, som Falk og Papel har ønsket det, også i dette ritual, at give hinanden en gave. Ved den ene er dødsmager, og den anden er livsmager. Og når nu de bliver smedet, vil de ved to kæders kraft kunne blande disse to magier. Den ypperste blandt vores guldsmede har smedet disse kæder. Og jeg skal nu bede jer om, at du giver Papel ind på. Og du giver fat i to. Vi vil nu symbolsk for disse to mennesker lægge disse to magiske sten. Her har jeg med stor tak Skovpassets alfa, ikke kun dem vi kan se, men også de mindste i blandt dem samlet af morgenduggen, livets vand. Det vil vi nu hælde over disse to sten. Og nu med smedens ild vil vi nu smede disse to sten sammen. Og imens, lad da jeres magier også smedes. Papel, mens ilden brænder, skal jeg bede dig holde dit kranje over fald. Som symbol for livet skal jeg bede dig fat og holde dette over papelshovedet. Alle tilstedeværende, som har valgt troen fra, det er en anden magisk kraft. Man kan hente kraften mange steder. Må meget gerne, hvis de vil være venlige at træde skridt ind mod mig. Det kan også være troende, som bare ikke vil stå offentligt frem og fortælle de troende.
Dem, der er stærke i deres tro, skal vendes liv tilbage. Alle andre har taget en lille smule frem. Alle dem, som ikke er meget stærke i troen, må meget gerne knæle en smule. Så I kan mærke jorden under jer. På dette sted blev for længe siden smedet en runesten, mens urkraften hervede i skovpas. Mærk, hvordan denne urkraft næres af kærlighedens kraft, og hvordan kærligheden næres af denne urkraft, i denne urkraft. Mærk kærligheden. Alle jer, som er stærkt troende, mærk kærligheden, der kommer fra jeres guder. Fra Gud i verden findes også kærligheden. Lad denne kærlighed og denne kraft til jeres guder, til jorden, til mennesket, til alle væsener på jorden. Lad denne kærlige kraft i dag brede sig ud i skovpasset. Med den vil vi kunne fordrive ondskaber som goldheksen, som intethed. Men kun ved at bruge denne kraft. Alt andet er små værktøjer. Det er også denne kraft, som nu spirer blandt jer, og I burde nu kunne mærke, hvordan kæden fyldes hos dig, Fag. Så du nu med denne kæde evner at tage en smule liv. Og du, Papel, du vil mærke livets magi, og vil nu evne at give en smule af dit eget. Til ære for kraften og kærligheden vil jeg bede jer om allersluttelig at drage med bruden og brudgommen til fester til farver og lad magiens bruden, kærlighedens magi, for brudgommen.